Lov at prøve at lave, hvordan jeg laver sådan to billeder her om til et. Så jeg tager Rasmus hernede. Jeg har åbnet begge de billeder, som jeg redigerer på her i Photoshop. Og så tager jeg Rasmus her og flytter ham op på den fan herover. Så åbner den, og så putter jeg billedet ned her. Det billede her, det vil jeg lige kunne se igennem, så der laver jeg lige en opacitet hernede til højre på 50% cirka. Så tager jeg mit flytteværktøj herover, og så flytter jeg sådan lige lidt rundt på Rasmus her. Sådan, der passer han vist meget godt. Så er det tilbage med opaciteten på 100. Så på mit øverste lag her putter jeg en lagmaske. Den var dernede. Så vil jeg have invertet den. Det kan jeg gøre her, eller jeg kan trykke på Command I for invert. Så bliver masken sort. Så vil det sige, når jeg så tegner med hvid, trykker jeg for B for brush. Når jeg så tegner med hvid her, laver lige bare sådan lidt større. Når jeg så tegner med hvid her, så tegner jeg laget nede under ind. Kom han der, Rasmus. Så kan man gøre det. Skal vi lige se. Vi forstørrer det lige op. Så kan I jo godt se, der er lidt tjusk med det hoved her. Først så kan jeg jo lige prøve at flytte lidt på ham. Se om jeg kan få det til at bedre passe her. Hvordan der. Så kan I godt se det der. Det passer ikke så godt. Så vi tager vores børste brush igen. B for brush. Og så prøver vi at tegne med den sorte. Der trykker jeg på X, hvis I kan se herovre. Der står der i hvert fald to valgmuligheder, jeg har. Og jeg skal huske at stå på lag, når jeg tegner her. Så tegner jeg lidt ind igen her. Sådan der. Så er der ingen, der kan se, at Rasmus han blev fikset lige der. Og prøver vi lige på det her. Der kan I godt se, at det går ikke. Bliver han for bred. For bred kæbet. Så det er det andet. Så nu har jeg trykket på X igen, så nu tegner jeg ind her. I stedet for. Så. Og jeg glemte at få trykket på X der, så nu skal jeg lige have det her viflet tilbage igen. Så. Og det her, det er sådan lidt noget nørde arbejde. Prøver vi lige at tegne op her og se, om det ser ordentligt ud. Hov, så giver vi lige lidt her. Tegner lige jakken lidt ud i stedet for her. Det gik ikke det andet, jeg lige var ved at prøve, så nu prøver jeg lige at gøre det på jakken her i stedet for. Så skal det vel være til kanten af jakken her. Og det her, det er sådan noget, man lige lidt skal prøve sig lidt frem med. Der er jo lige lidt mindre børste, og så er det en X her. Så det her, det er bare nørde arbejde. Sådan her. Blev det da meget godt. Zoomer vi lige ud, og vi kan se, om det ser ordentligt ud her. Sådan der.